Velkommen til den her tegneøvelse. Det er en øvelse, der vil hjælpe dig med at konkretisere din taleskræk, og den vil give dig en fornemmelse og en retning imod, hvor du skal gå hen for at overvinde din taleskræk. Kunne du finde på at tænke, jeg kan jo ikke tegne, og det bliver sikkert grimt. Jamen fint, det må gerne være grimt, og hvis du ikke kan tegne, så bliver det sikkert nogle enkle tegninger, som bliver nemmere for dig at tyde. Har du problemer med at tyde tegningerne, er du altid velkommen til at komme hen til mig. Ja, lad os starte. Først skal du konkretisere, hvad søren den her taleskræk går ud på. Først starter du med at tegne en cirkel, og inde i den cirkel vil jeg gerne bede dig om at tegne din taleskræk. Hvordan kunne taleskræk se ud? Jo, da jeg led allerhårdest af taleskræk, så kunne det godt være, at den så sådan her ud. Og de er nervøs. Følelserne kartede rundt indeni. Og det gjorde tankerne også. Og så tænkte jeg, at dem, der sidder og lytter, de keder sig sikkert. Og de får sikkert ikke noget ud af det. I hvert fald utrolig kritisk publikum. Og så kunne jeg opleve det som om, i kroppen, den kunne blive så dårlig, så jeg nærmest kunne besvime. Sådan så min taleskræk ud. Din ser sikkert helt anderledes ud. Prøv at finde ud af, hvordan din taleskræk ser ud. Og sluk lige for mig, fordi øvelsen fortsætter. Den slutter ikke her. Men det kræver, at du har tegnet din første tegning, før vi kan fortsætte. Når du har tegnet den første tegning, så skal du lægge et stykke papir hen over den. Og så skal du prøve at se, om nogle af de her streger her, du har tegnet, de måske kunne blive til noget helt andet. Prøv at køre den lidt rundt og se, hold den op imod lyset, og så prøv at kigge på, kunne det blive til noget helt andet. Og hvad kunne det blive til? Du starter med at tegne med den farve du vil. Rundt. Cirklen rundt. Og så prøver du at se, hvad det så kan blive til. Jeg synes, det ligner det nogle øjne, det jeg tegnede her før. Nu bliver det til nogle øjne. Ja, hvad er der mere, der er de der? De er der stadig. Måske det her, det er sådan nogle ører. Det er en lille kat. Ja. Sådan kunne den godt se ud. Det er den anden tegning. Prøv at du har tegnet din anden tegning. Og så vend tilbage til mig, når du har tegnet den. Så skal du gøre det her en sidste gang. Så prøver du igen at køre den her tegning rundt. Og se, er der noget i den, som kunne blive til noget helt andet? Start igen med cirklen.
Ja, sådan blev min tegning nummer 3. Jeg vil gerne bede dig om at lave alle 3 tegninger, før du ser videre, fordi der er en lille overraskelse ved den her tegneøvelse. Og den vil du ikke få med, hvis du bare kigger videre. Så lav dine 3 tegninger og vend så tilbage til mig. Når du har lavet dine 3 tegninger, så lægger du dem ud i den rækkefølge, som du har tegnet dem. Jung, som har opfundet den her metode sammen med hans klienter for snart mange år siden, han fandt ud af, at det her, det er problemet. Det her er problemets kerne, og det her er løsningen. Prøv nogle gange at se, om det ikke også er sådan for dig. Læg dine tegninger op, og prøv at se på dem. Og læg dem i samme rækkefølge som mig, og tænk problem, problemets kerne og løsning. Hvis nu vi ser på problemet, så er det taleskræk. Og det gjorde sig gældende for mit vedkommende ved, at jeg følte ikke, at jeg stod særlig godt på mine ben. Jeg var bange. Jeg tænkte angstfyldte tanker. Følelserne kartede rundt i kroppen. Hjertet bankede. Det var ikke rart. Tilskuerne sad der, og jeg tænkte, de keder sig. De synes i hvert fald ikke, det er spændende, det jeg vil høre. Det var mit problem. Og det her problemets kerne. Og når jeg sidder og ser på det, så tænker jeg, der er et stort hoved her. Og nogle små ben. Og de ben, de står ikke særlig godt plantet. Så det er meget hoved, og det er meget følelser. Og så kommer der 2 små ører på. Og de prøver at lytte til alt, hvad der foregår. Og jeg synes ikke, den der del af mig var ikke særlig gammel. Det var en meget lille bitte en, der ikke sagde særlig meget. Eller der ikke... Det var også slående, der ikke er en mund, tænker jeg. Det var der ikke. Men der var det der kritiske publikum. Og alle tankerne, de var fløjet ud der. I det kritiske publikum, de stoppede os med at være derinde. Nu var det kun følelserne faktisk. Det var problemets kerne. Så når jeg ser det udefra, så vil jeg tænke, hvor er de der rationelle tanker henne? Hvor er tankerne? De er der slet ikke. De er lagt ud. Og kommunikationen, som jeg tænker meget, den blå farve, den ligger helt herude. Den er slet ikke inde i. Så det er, som jeg ser det, er en meget skræmt lille pige, der bare tænker, hvad de andre tænker, og slet ikke er i sig selv, men er helt ude i de andre. Lytter og hører efter, hvad sker der derude, i stedet for at være indenfor. Hvis vi prøver at se på, hvad en løsning kunne være, så kan man i hvert fald se, at følelserne er der stadigvæk. Men den blå kommunikation, den er røget ind her indeni. Kommunikationen er indeni nu. Og de der kritiske tilhører, de er jo blevet væk. Og der for mig er lysegrønt. Det er velvilje. Og der er noget velvilje her i forhold til det, at jeg har at fortælle. Så det der med at skulle være inde i sig selv og inderstyret, i stedet for at være så fokuseret på, hvad de andre synes, det var en vej for mig. Og glemme de andre. Og hver gang jeg var derovre i dem, så gå hjem igen. Fokuseret på, hvad var det, jeg vil sige, hvad var det, jeg fortælle. Og så i høj grad jo stole på, at det, jeg har fortalt, det var stjernegodt. Det var kronegodt. Og så kan man sige, hvordan viser det så en vej for mig, det her? Jo, det viser en vej i forhold til nogle opmærksomhedspunkter. Jeg skal være opmærksom på, ikke være så fokuseret på de her, men faktisk være fokuseret på det, jeg har at fortælle, og det, jeg gerne vil fortælle. Ja, sådan så min ud. Og
Nu er jeg spændt på, hvordan din ser ud. Rigtig god fornøjelse med din tegneøvelse, og have en super god dag. Hej.